Jeg vil lave en fredag. Og kom til at se sådan her ud. Godt. Dertil skal man bruge et stykke papir og en saks. Grund til. Godt. Så har vi et papir her. Vi folder det med lige hjørner og flade ud. Og så åbner man det. Og så skal I så sætte den lige i stregen og flade ud. Og sådan gør du på den anden side. Stregen og flade ud. Godt så. Så du skal bruge saksen. Sådan. Og den her skal man ikke bruge til noget. Godt. Så åbner I det. Og vender det om og tager det med den anden. Og så ind på midten. Og flade ud. Det gør vi også ved den anden. Ind til midten. Og flade ud. Godt. Så åbner I den. Og så tager I den så sådan her. Hvis I kan se noget. Sådan. Ej, nu driller den mig. Hold så op. Sådan her. Sådan der. Godt. Og det gør jeg ved den anden også. Godt. Ej, jeg laver lige en igen. Det behøver I ikke. Eller du, eller hvor mange kan nu er. Så tager I den. Det ene hjørne, nu skal jeg lave ben, og op og flade ud. Det ene ben, tage op og flade ud. Så det anden side, tage op og flade ud. Tage op og flade ud. Godt. Så skal vi så gøre det sådan her. Stregen ind og stregen ind. Sådan. Og det gør jeg også ved den anden side. Godt. Så har jeg så benene. Så vender I den om. Sådan. Og så vil I så gøre sådan her. At I sådan der. Så åbner I den, og tager denne her ned, og ned i, og så er der de her huller, hvis I kan se dem. Der putter I så den her ind i. Så putter I den så her i. Sådan der. Og så skal I så have den her. Godt. Og så vender I den så om. Og tager den ind her på midten. Og bøjer igen.
Sådan der. Sådan der. Så vender I den om. Og så, tada, så kan den hoppe. Og så kan I farve den. Sådan her.